Hej alle sammen, det er Hamon her, og i dag er den 5. december. Jeg skulle være sikker, men, tag ikke håret, fordi jeg lige var det bedre. Men jeg vil lige gerne lave den her video, fordi at, i dag så var det, at vi prøvede på at finde ud af, hvordan vi skulle sætte det her usability test op. Vi skulle forberede os til det, men i morgen så er det, vi prøver at lave noget, som hedder Instant Data Analysis, hvor vi tager en hel dag og tester vores program med nogle informanter. Og problemet her, det er, at de er svært at få fat i, fordi dem, jeg havde haft med til vores paper prototype, de ville, de havde ikke tid til den dag der, så det var lidt svært at få fat i de samme personer igen, som var med til vores paper prototype. Så vi skal lave en usability test i morgen, hvor det handler omkring, at vi skal prøve at overvåge de folk, og hvordan de reagerer på de program, der vi har lavet. Og så skal vi lave nogle missioner og sådan noget der. Men nærmere om det, det kommer først i morgen, fordi at det er noget, vi selv skal lave. Så nu ser vi. Ellers så har det været en fin dag. Eller, okay, det har ikke været en fin dag, fordi at, for det andet, så er det, at vi skulle, min cykel, den gik i stykker. Den blev punkteret igen, igen og igen. Så jeg må bruge næsten hele dagen på at lave den der cykel der. Det er mega irriterende, så jeg håber i hvert fald, at I kan få den til at fungere. Ellers så går det fint med rapporten faktisk. Ellers, ja, altså vi er nået rimelig godt langt. Altså vi mangler stadigvæk sådan lidt, mens til rapporten, at det skal passe med vores program. Og at vores program mangler lidt mere funktionalitet, inden vi kan ligesom stå færdig med den. Men vi regner med at blive færdig med den i morgen, fordi det skulle teste den i morgen. Og så laver vi også unit test senere tidspunkt, så det ved jeg ikke, hvornår det sker, men det gør vi i hvert fald. Så nu ser vi i hvert fald, hvad der sker. Så tak fordi I så med, og hvis I synes, at det var lidt kedeligt, så kan I altid gå ind på min hjemmeside, internet-guiden.dk. Derinde vil der være en overraskelse for hver dag indtil den 24. Så jeg håber, at vi kan kigge med på den i hvert fald også. Så vi ses den næste gang. Hej.